Velkommen til Levins hus. Det hedder Levins hus, fordi familien Levin boede i dette bindingsværkshus i 4 generationer, og huset er derfor flere hundrede år gammelt. I dag ejes det af Levins Fond. Levins Fond driver blandt andet Levins Kulturcenter, som står for en række udstillinger, og nu skal vi ind og se en udstilling om H.C. Andersen og Faaborg. Ja. Så går vi ind i udstillingen til minde om 150-året for H.C. Andersens død. Velkommen. 2 store tavler, som fortæller om H.C. Andersen, som levede fra 1805 til 1875. Da vi er i Faaborg, har vi fundet det, der handler om Faaborg. Det var hans første kæreste, Rigborg Vogt. Hun var datter af en meget rig købmand, og hun blev forelsket i H.C. Andersen. H.C. Andersen blev forelsket i hende, men de fik ikke hinanden, fordi faren var imod og sørgede for, at hun blev gift med en anden. Det kan man se mange ting af i forfatterskabet. H.C. Andersens barndomshjem kan man stadigvæk se det museum. Det ligger i Munkemøllestræde i Odense, og kun de 2 vinduer heroppe var det barndomshjem, han havde. Han opfattede selv som meget lykkeligt, dengang da både hans far og mor levede, og han skriver i et vers, så sent som kort før han dør, at den lykkeligste jul af alle, han havde haft, det var i hjemmet i Munkemøllestræde, når han fik gåsesteg, risengrød og en lille godtepose. Det var hele julen, men det var en fest for H.C. Andersen. H.C. Andersen rejste også meget i Danmark. 5 år tilbragte han på forskellige herregårde og slotte rundt om i Danmark. Om sommeren var han tit på Fyn. I vintertid var det på Sjælland. Her har vi Rigborg Vogts chatol. Det chatol blev indleveret til museet lang tid efter hun døde. Da museet undersøgte det nærmere, viste det sig, at der var de blomster tørret, som H.C. Andersen havde givet hende. Det digt, håndskrevne digt, H.C. Andersen havde skrevet til hende, det var der. Der var en sang, da man afslørede H.C. Andersen-statuen efter hans død. Og der var en dedikation i en bog, H.C. Andersen skrev, som handlede meget om Rigborg Vogt. Så Rigborg Vogt havde ikke glemt H.C. Andersen hele livet igennem. Da Rigborg Vogt bliver gift, rejser H.C. Andersen på sin første udlandsrejse. Den går til Tyskland. Han skriver en bog om rejsen, men den handler lige så meget om Rigborg Vogt. Han tager til Harzen, det saksiske Schweiz, Berlin og tilbage til København. Hans næste rejse gik til Italien, men det var en stor dannelsesrejse, først til Paris over Chillon i Genevesøen, hvor Lord Byron havde været, ned til Rom, til Napoli, tilbage gennem Østrig-Ungarn, Hamburg og København igen. I alt rejste H.C. Andersen 30 lange udlandsrejser. Han brugte mere end 6 år af sit liv i udlandet. En meget berømt rejse er den til Orienten, hvor han rejser ned gennem de tyske lande, Østrig, Italien, til Malta, til Grækenland, til Tyrkiet, Istanbul, dengang hed det Konstantinopel, op gennem Donau, gennem Østrig-Ungarn, Wien, Prag, tilbage til København. H.C. Andersen havde heller ikke glemt Rigborg Vogt. Da han døde, fandt man en skinpunkt på hans bryst, hvor Rigborg Vogts afskedsbrev til ham var i. Det blev brændt af dem, der åbnede posen, sådan som han havde bestemt det.
H.C. Andersen blev begravet fra Københavns Domkirke, hovedkirken i Danmark. Til stede var kongehuset, adelen, regeringen, borgerskabet, studenter, men også arbejdere. H.C. Andersen læste os som en af de første danske forfattere meget ofte op for arbejderne. Derfor satte de stor pris for ham, derfor fulgte de ham til graven. Københavns Domkirke er smykket med skulpturer af Bertel Thorvaldsen. H.C. Andersen døde på rolighed i en ejendom i det nuværende København Ø, Østerbro, hvor der var en meget stor villa, som den jødiske familie Melchior ejede. De gav ham en egen lejlighed der, og de passede og plejede ham under hans sidste sygdom, og fru Melchior skrev de sidste dage i dagbogen, da H.C. Andersen ikke længere kunne skrive. De havde et meget lykkeligt samvær, familien Melchior og H.C. Andersen. Her er der eksempler på en nordisk illustrator af H.C. Andersen, Elisabeth Eskekilde. Hun er helt anderledes enkel i sin streg. Hun har meget få detaljer med, men man er ikke i tvivl om, hvor vi ser fyrtøjet, Tommelise og hyrdinden og skorstensfejeren. Vi er så i biblioteket her på første sal. Her har vi samlet nogle enkelte af H.C. Andersen-udgivelserne, som er vigtige og som vi har taget med her på udstillingen. Der er H.C. Andersens samlede værker i 18 store bind. Det er den 4. udgave af de samlede værker, for folk har behov for dem mange gange. En anden meget vigtig ting er selvfølgelig brevsamlinger, og så er der hans dagbøger, som er en kilde til at forstå, hvad er det, han skrev, hvad ville han med det, og hvilke mennesker var han i kontakt med. Men ikke kun bøger om H.C. Andersen. H.C. Andersen er blevet brugt på mange måder. Vi har her taget med en række af de danske frimærker, som er udgivet med H.C. Andersen-motiver. Det har både været julemærker og almindelige frimærker, men alle de breve, de er jo ved at blive en saga blot og noget historisk, fordi Danmark fra 1. januar 2026 stopper med at have brevpost som en af de første lande, fordi vi er så digitaliseret. Men H.C. Andersen korresponderede med mere end 2.000 mennesker over hele jorden. Så for H.C. Andersen var breve ufattelig vigtige og en kilde til inspiration og til netværking, som vi vil sige i dag i Danmark. Vi har en stor samling værker af H.C. Andersen, både her i Danmark og i Brasilien. Vi kan slet ikke have dem alle sammen her. Men jeg vil godt vise et eksempel på, hvor internationalt H.C. Andersen blev behandlet. Denne her verdensudgave er ret kendt. Den er udgivet af Ernst Bojesen og illustreret af Hans Tegner med forord af den kendte litterat Georg Brandes. Den udkom i mange lande på samme tid. Man kan se her, at den kom i Danmark og Norge og Rusland og England og Frankrig og Holland og Sverige og Tyskland og Ungarn og USA. Så de samme illustrationer blev genbrugt mange gange, og det er noget af det, der er karakteristisk. Nogle gange genoptrykker man illustrationerne, andre gange bliver det lavet nogen med et lokalt islet. Men alt i alt, så kommer der hele tiden mange nye bøger om H.C. Andersen. Det stopper ikke, fordi hans eventyr stadigvæk siger alle verdens børn og voksne så meget.